di più, e ti ho amato di più. In mezzo a questo mare invento il mio dolore, parla di te. Tutto quel che vorrei è sentirti con me. Vi er nået til den tredje bil i filmserien om drømmebiler. Og det er et af de helt store mærker, bilen holder herude i gården. Og vi startede med at skåle for selveste Enzo Ferrari. Og her er den så, dagens drømmebil. Ferrari 308 GTB. Og dermed er vi helt øverst oppe i bilhierarkiet hos Ferrari, et af verdens stærkeste bilmærker. Men faktisk mere end det, så er Ferrari et af de få bilmærker, der har fået en position i markedet, som er blandt de stærkeste varemærker overhovedet. Ferrari er et unikum i bilverdenen. Det er en levende legende, og det giver god mening, når vi snakker drømmebiler, at vi starter netop med 308'eren her. Ferraris særstatus i automobilverdenen er bestemt ikke kommet af sig selv. Det er det eneste bilmærke, der har været med i motorsportens kongeklasse, Formel 1, i alle årtierne. Og der har de været med meget stor succes, høstet masser af verdensmesterskaber, masser af sejre i de store klassiske løb. Samtidig så har Ferrari været i motorsportens øvrige klasser. De har vundet på Le Mans, de har vundet i utallige andre klasser. Og så har de også lavet nogle af verdens hurtigste gadebiler. Og det er det, der har ført til, at Ferrari har den særstatus, de har i dag. Og så kan man sige, det er jo alt sammen godt, men det bliver bedre endnu, fordi Ferrari samtidig har lavet nogle af verdens smukkeste biler igennem tiden. Og det er for eksempel selv 308'eren her et ganske glimrende eksempel på. Fra Ferrari-mærkets fødsel i 1948 var deres biler i meget høj grad 12-cylindrede supersportsvogne, racerbiler, som var målrettet samfundets absolutte top, de rigeste, de kendte racerkørere. Bilerne var i meget høj grad skræddersyede med specialkarosserier. Alt kunne lade sig gøre, og de var lavet i meget, meget få styktal. De var sjældne, de var dyre, de var smukke. Den kombination af de meget smukke, specialbyggede 12-cylindrede gadebiler og en vedvarende succes på racerbanerne var de to ting, der kombinerede til at give Ferrari den position i markedet, som de fik i 50'erne og 60'erne. Og Enzo Ferrari selv var rigtig dygtig til at understøtte den markedsføring og placere mærket på en piedestal i bilverdenen, som den nærmest uopnåelige drøm for alle andre end nogle ganske få. Enzo Ferrari selv var simpelthen mere drevet af passion end af en egentlig forretningsmodel. Og efterhånden som bilverdenen udviklede sig i 50'erne, 60'erne og 70'erne, så løb Ferrari simpelthen tør for kapital. Og så kom Fiat ind i billedet. Fiat var Italiens største bilproducent og et af Italiens allerstørste industrikonglomerater. Så de vidste alt om masseproduktion. Og det blev samarbejdet mellem Fiat og Ferrari, der førte til den første Ferrari, man med nogen ret kan sige, var masseproduceret. I 1967 blev den lille Dino vist, en 6-cylindret Ferrari med centermotor. Men Ferrari selv, efter mange år med de 12-cylindrede supersportsvogne, dikterede, at den her bil skulle ikke bære hans navn, men den fik æren af at bære sønnens navn. Derfor kom den til at hedde Dino. Ferrari var uden tvivl inspireret af Porsches succes med 911'eren, som solgte som varmbrød en søndag morgen. Men den havde jo et bagsæde, og det havde den lille Dino ikke. Så afløseren for Dinoen op i 70'erne, den arbejdede Ferrari på skulle have samme layout som 911'eren, altså 2 små bagsæder, og det blev så til Dino 308 GT4. Med 308 GT4 trådte Ferrari ind i den moderne verden. Den fik et moderne design, helt ny V8-motor på 3 liter, topmoderne undervogn, kørte fantastisk, men solgte ikke ret godt. Og en del af forklaringen var givetvis designet, som var
for moderne for Ferrari. Det var Bertone, der stod bag det. Og så bragte Ferrari endnu en gang Pininfarina ind i ligningen. Pininfarina havde samarbejdet med Ferrari helt fra begyndelsen, og de stod bag nogle af de allerflotteste af de her 12-cylindrede juveler, som Ferrari har lavet gennem tiden. Så da 308'eren skulle have sit andet liv, skulle frem i skoene, skulle sælges i nogle flere eksemplarer, så fik Pininfarina opgaven med at designe den nye topersoners 308, bilen vi har her. Og Pininfarina her lavede simpelthen et mesterstykke med 308 GTB, da den blev vist i 1975. Man skal tænke på, at i 70'erne, der var den nye designlinje på vej. Det var skarpe kanter, det var kileform. Men Pininfarinas mesterværk er et af de bedste eksempler på at kombinere Ferraris traditionelle formsprog med de sensuelle kurver og former med den her moderne kileform. Og den bare 112 cm høje sportsvogn, som er befriet fra bagsæderne, det giver en fantastisk, dramatisk form, som har det der særlige Pininfarina-kendetegn, at den både er smuk og sensuel, og samtidig er dramatisk og muskuløs. Det er et af Pininfarinas helt store mesterværker, og designsproget arbejdede Ferrari videre med i masser af år, og man kan se detaljer helt op i biler i meget nyere tid. Si è fatto tardi anche stasera. In pista ormai nessuno balla. Le luci basse sopra il mare mi ricordano un sapore che non troverò più. Ferrari 308 GTB. 308, fordi det er en 3 liters 8-cylindret motor. GTB, Gran Turismo Berlinetta. Berlinetta betyder, at den er lukket, og Gran Turismo er en betegnelse, der plejer at pryde langtursbiler, sådan mere komfortable rejsevogne, som Ferrari havde lavet mange af før i tiden. Men 308'ernes virkelige succes er måske, at den kunne begge dele. Den her lille ultralave sportsvogn var en fantastisk sjov bil på de små bjergeveje, og det er det stadigvæk i dag. Og så er den også komfortabel. Den kan bruges til noget. Der er et lille bagagerum, og derfor blev den en kæmpe succes for Ferrari. De solgte 12.000 styk af dem op igennem 70'erne og 80'erne. Den konkrete 308 her er anden generation af modellen. Den første var meget usædvanligt for Ferrari, bygget med glasfiberkarosseri. Denne her er den første med metalkarosseri, men den bevarer den stærke motor og tørsumsmøring, og så det her eksemplar er i den klassiske Rosso Corsa med sort og rødt læder. Det bliver næsten ikke mere klassisk Ferrari. Nørddetalje nummer 1. Glasfibermyten. De første 308'ere havde glasfiberkarosseri, og myten går på, at de er 150 kilo lettere end metalkarosserierne som denne her. Det er ikke rigtigt. De er allerhøjst 50 kilo lettere. Glasfiberbilerne vil altid være mere efterspurgte af samlere, fordi de er meget mere sjældne. Der er lavet en 700-800 stykker af dem, og der er lavet 4 gange flere af de her. Så samlere vil altid foretrække en glasfiberbil. Men hvis du vælger en 308 for at køre i den, så er der ikke den store forskel. Slet ikke så stor, som myten siger. Og derfor er de første metal 308 GTB'er som den her måske det allerbedste bud, hvis du er ude efter en 308 til at køre i. Nørddetalje nummer 2. Motorlyden. Hvorfor lyder den ikke som en V8'er, er der nogen, der siger. Netop motorlyden var et af de få kritikpunkter, 308'eren fik, da den kom frem. Den kan godt lyde som 2 4-cylindrede Fiat-motorer, frem for den klassiske buldrende V8-lyd, som vi er vant til fra tyske og amerikanske V8-motorer. Hvorfor er der den forskel? Det ligger i krumtappen. Motoren her ligger jo på tværs. En cylinderbænk. Og når man har en krumtap, som i den her sportmotor, som er inspireret af racermotorer, så tænder cylinderne på den ene side, og på den anden side, og på den første side, og på den anden side, og den første side og den anden side. Det skifter ved hver tænding. På en amerikansk V8-motor, der er der 2 tændinger på den ene cylinderside, og 2 tændinger på den anden. Og det giver amerikanermotoren en anden, mere ujævn motorlyd, som vi, fordi den er mest almindelig, er blevet mest vant til. Men Ferrari'en her er en sportmotor. Den er konstrueret efter nøjagtigt samme principper som for eksempel en Formel 1-motor. Og derfor har den et helt andet
lydbillede. Nørddetalje nummer 3. Køreegenskaberne. 308'eren her var baseret på 308 GT4. Samme undervogn, men længere akselafstand. Så de første 308 GTB'er havde lidt lumske køreegenskaber. Så fik Ferrari deres Formel 1-verdensmester Niki Lauda til at fintune undervognen. Og det er det, der har givet 308 GTB de velafbalancerede køreegenskaber, som den har. Den er både sjov, man kan lege med den, men den er samtidig også retningsstabil og komfortabel. Køreegenskaber fintunet af Niki Lauda. Hvad vil man have mere? Og hvordan kører den så, den lille Ferrari, med køreegenskaber fintunet af Niki Lauda? Det skal vi prøve at finde ud af. Ja, hvis man elsker gamle biler, som jeg gør, så vil man synes, at den her kører absolut fantastisk. Den var toneangivende blandt sportsvogne i 70'erne. Og selv i dag, 40 år senere, så er det en fornøjelse at køre bilen. Der er der ingen tvivl om, at der er masser af fremskridt i nye biler. Men der er så også noget, der mangler. Og den her bil, den har i hvert fald noget, som der ikke er ret mange biler, der har så meget af, nemlig sjæl. Jamen, det lyder ikke helt som 2 4-cylindrede Fiat-motorer alligevel. Den er super lækker, den her motor. Og den teoretiske ulempe, der er ved en flat plane crank, som man kalder det, en 180 graders krumtap, den giver flere rystelser i motoren. Det mærker man nærmest ikke i den her lille 3 liters motor. Den er simpelthen så fint afbalanceret. Den kører så rundt og lækkert. Det er bare en fornøjelse. Og den trækker helt ned fra ingen omdrejninger og så op til 7.700 omdrejninger er der rødt felt ved. Og man har fornemmelsen af at sidde i en vaskeægte sportsvogn. Motoren bag føreren giver både et meget specielt lydbillede, og det giver altså en utrolig kvik indstyring. Den bil her oser af sjæl, og det er heller ikke en hvilken som helst sjæl. Det er jo selveste Enzo Ferraris ånd. Man kan næsten mærke, at han kører med, når man sidder bag rattet i en Ferrari 308. Il mare brilla anche stasera, al mio dolore fa da culla, come le onde vorrei fare, col vento sanno urlare e non tornare più. Guardo il cielo e sto piangendo, ho perso la mia buona stella, solo la luna e il suo candore mi stanno ad ascoltare quando non parlo più. Il tuo amore era tutto, era un sogno, un incanto, e non so perché mi manchi di più, di più, di più, di più, di più. Tu che mi hai rubato il cuore.